Hej, jeg hedder Carsten Thunesen, og jeg elsker naturen. Hallo, kan I være stille dernede? Kan I høre det? Den jaguar, der er ved at blive kvalt. Det er farligt herude. Der kaldte jeg på trænemor. Jeg kan nemlig tale med dyrene. Min far, han var en japansk solsort. Jeg er virkelig god til den her mere. Det var en træne. Når man skal kunne tale med dyr, er man også nødt til selv at kunne lege dem. Det betyder skade med dig, dine møgkøler. Kom med. Jeg har hørt et egern. Nu skal vi løbe, for nu kommer der en scooter. Trænen har lige sagt, at der er fri bane. Mange af jer tænker sikkert, hvorfor jeg er blæde i håret. Det er fordi, hvis der kommer et farligt rovdyr, så kan jeg gemme mig sådan her. Jamen Karsten, man kan lade et søg dig. Nej. Kan I se det her? Det er trænebær. Her er træne. Jeg tror, den er sulten. Vi må skaffe noget mere mad til den. Nu bevæger vi os tæt på den, så nu er vi nødt til at lege en træne. Jeg kunne mærke, at der var en hund i nærheden. Jeg har også selv to hunde derhjemme. Det kan være, jeg ser den ind på hundeporno. Ja, det er min hund Moska. Og Sia. Kom så! Moska! Moska! Jamen, jeg kan jo tale med dyrene. Jeg må tale med min hunde. Sia, hun er jo halv dansk og halv engelsk hund, så nogle gange er man nødt til at tage en engelsk til hende. That way, Sia. Kom så. Moska! Ja, der er jo mange dyr. Der er hunde og traner og alle mulige andre dyr. Kom så, Sia. That way. Follow me. Sia, Moska, I mine bedste venner. Gider du var en træne? Kom hunde, nu skal vi hjem til den hytte, vi har stjålet. Det er godt at være hjemme i hytten igen, hva'? Carsten Thunesen, den telefon ringer. Nå. Hej skat. Ja. Jamen, jeg har det fint. Om jeg kommer tilbage? Jeg kommer ikke tilbage, skat. Jeg har fundet en hytte med dyrene nu. Ja, jeg kan bedre lide dyrene end dig. Slår du op? Nå, okay. Jeg finder mig bare en træne. Thank you.